Nu er vores bror, han er handicappet, så har vi været lidt tunge til at tage ansvar i en ret tidlig alder. Jeg synes, vi tager ret meget ansvar for hinanden. Både for godt og ondt. Men det kan man heller ikke lade være med. Hvis man ikke lige havde set det komme, der var nogen, der er i tvivl, så er vi tvillinger. Jeg synes, det er nemmere at tage ansvar, når man er fælles. Ja, helt sikkert. Meget nemmere. Man er jo ligesom to hjerner, der kan hjælpe hinanden, ikke? Det er rigtig dejligt, sådan en verden, hvor man er over det hele. Og kloge hjerner tænker jo ens, og vi tænker ret tit det samme. Det gør vi. Nu er vores bror, han er handicappet, så har vi været lidt tunge til at tage ansvar i en ret tidlig alder. Det tror jeg også klart har bundet os ret meget sammen. Vi fra starten af skulle være fælles om at løfte det her ansvar, både over for ham, men især også over for vores mor. Jeg har godt mærke, når jeg bliver ældre, at vi har været lidt foran på den kant med at skulle tage ansvar for andre mennesker og være organiseret. Og det har ligesom altid været noget, vi har forstået. Det med at have en, der tager så meget ansvar for en, det er jo fantastisk. Altså man kan sige, at vi har jo ikke kunne vælge fra. Det er jo sådan, det er. Men jeg synes, det er da virkelig fedt. Du skal have en krammer.